I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Tilgiv mig, fader, for jeg har syndet. Det er et år siden, jeg sidst har skriftet. Det er nogle dage siden nu, og det var sent om aftenen, og jeg var på vej hjem fra min kærestes hus. Mens jeg var på vej hjem, der kunne jeg pludselig mærke, at jeg kørte over noget. Så jeg skyndte mig ud af bilen for at se, hvad det var. Og så jeg, at det var en dreng, der lå der på vejen. Det var som om, han allerede lå der. Jeg kørte bare videre. Når man gør noget meget skidt, så vil man selvfølgelig ikke altid have lyst til at sige det til nogen. Men du bør ringe til politiet med det samme og erkende din gerning. Jeg løser dig for dine synder i faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Amen. Tilgiv mig, far, for jeg har syndet. Det er 4 måneder siden, jeg sidst har skriftet. Jeg var på arbejde indtil sent om aftenen, og min bil var punkteret. Så jeg blev nødt til at gå hjem. På vejen hjem støttede jeg ind i den her unge fyr. Jeg var nok omkring 15. Han sagde, at jeg skulle give ham min punkt og min telefon. Men så stod jeg og pegede på mig med en kniv. Inden jeg overhovedet kunne tænke mig om, så slog jeg ham alt, hvad jeg kunne. Så han blev bevidstløs. Og så gik jeg bare videre med det samme, selvom jeg lige har slået ham over. Hvordan har du det så med det, du gjorde? Jeg har det virkelig dårligt med det. For han var ikke særlig gammel, og jeg skulle have tjekket, om han var okay. Han lå bare der midt på mig. Tilgiv mig, fader, for jeg har syndet. Det er første gang, jeg er til skrift. Jeg arbejder i den Rema, der ligger her tæt på. Og sidste gang, jeg var på arbejde, der anklagede min chef mig for at have stjålet. Men det havde jeg ikke. Og derfor valgte han så at fyre mig. Jeg var bare så træt af det, og så sur over, at han anklagede mig for noget, jeg ikke havde gjort. Da jeg så kom ud bagefter, så valgte jeg så at gå hen og punktere hans bildæk. Jeg skulle ikke have gjort det. Jeg har taget ting, der ikke var mine, og det endte med, at andre fik skyld for mine fejl. Tilgiv mig, fader. Der anklagede min chef mig for at have stjålet. Valgte jeg så at gå hen og punktere hans bildæk. Og min bil var punkteret. Han lå bare der midt på mig. Det var en dreng, der lå der på vejen. Det var som om, han allerede lå der.